Hej, tvilling! Så blev året 2019, og jeg har endnu en gang valgt at gøre noget helt nyt. Så i dag, der får du simpelthen et kort for hver måned i 2019. Vi starter i januar, og så fortsætter vi frem til december. For hver måned, der har du selvfølgelig også fået et godt råd. Og til sidst så slutter vi af med en krystal, som kan styrke dig, kære tvilling, her i 2019. Og lad os komme i gang, for den her video ikke skal tage alt for lang tid. Det her, det er i øvrigt også en ydelse, jeg tilbyder. Det hedder Årshoroskop, og det kan du finde under tjenester på min Facebook-side, priserne for. Det, vi starter med januar måned. Januar måned er 10 svær, og 10 handler altså om, at der er noget, du slås med i januar måned. Det er sgu ikke så fedt at være dig. Der er mange negative tanker, der svæver rundt, og det hele det er ligesom bare en stor virvare. Du kan ikke rigtig se, hvordan du kan komme videre, og det er ligesom om, at det hele det er bare tungt og håbløst på nuværende tidspunkt. Du kæmper for at få fat i din stav. Du kæmper for at få fat i noget håndgribeligt. Men det er ligesom om, det ikke rigtig lykkes. Og det, der er enormt vigtigt, når vi har de 10 svær, det er, at der er fokus på dine tanker. Der er fokus på, hvad er det, du synes, der er svært. Det vi manifesterer, eller det vi tænker om ting, det manifesterer vi. Negativt til at vokse, og positivt for positivt til at vokse. Så du skal simpelthen have vendt bøtten i januar måned for at kunne komme videre, så du kan se, at solen er på vej op for dig også, og skinner på dig. Og det bliver altså det, du kommer til at kæmpe med i januar måned. Det gode råd, det er minder. Påskynd minder om din kære. Måske det er en god idé at invitere familie og venner til en festlig begivenhed, så I kan mindes sammen. Måske der er sket noget sørgmodigt her i januar måned, der gør, at I er nødt til, eller du er nødt til at mindes. Men der er i hvert fald nogle overvejelser i forhold til, hvordan tænker du om en given situation. Fordi på nuværende tidspunkt, der dræner det dig altså lidt. Lidt en træls start, men sådan er det altså nogle gange. Når du kommer til februar måned, så kommer du på andre tanker. Så bliver du altså, kommer du frem til den konklusion, at du er nødt til at se tingene i et andet lys. Du er nødt til at tage en beslutning om, at nu skal der ske noget andet, fordi at når man er i 10 svær, det er ikke til at holde ud. Det er simpelthen for smertefuldt, og det gør ondt. Så i februar måned tager du altså en beslutning, og for nogens vedkommende handler det altså om at tage ud og flytte, eller tage ud og flytte, det hedder det ikke. Det handler det om at flytte. Så måske du pakker sydfrugterne og tager en tur sydpå. Måske at du pakker hele dit hjem ned og flytter til et andet hjem. Men der er i hvert fald en beslutningstagen om at rykke fra A til B, uanset om det er mentalt eller om det er fysisk. Så er der altså en proces i gang, når du kommer til februar måned. Det gode råd i februar måned, det er, se dine frygtige øjne, frigør dig fra frygtens magt. Og igen handler det altså om at give slip på den her sorg, på den her følelse, der tynger dig, og som får dig til at tænke uklart og ustruktureret. Så du er simpelthen nødt til at tage en beslutning om, der skal ske noget andet, og når du tager den her beslutning, så er det positive kommer til at ske. Marts måned. Der har vi, mønterne, tror jeg det er, mønternes dronning, og mønternes dronning, hun er grounded, hun har styr på sine tropper, og hun er fyldt med glæde og harmoni. Jeg har altså også lyst til at sige, at hun kommer altså også med bedring rent økonomisk. Så er der nogle ting, som har tynget dig rent økonomisk, så vid, at marts måned, den kommer altså til at blive bedre for tvillingen. Vi har alle
dyrene nede ved hendes ben. Så du er altså vældig populær, når du kommer til marts måned. Læg også lige mærke til alle frugterne, så der er altså også, du er særlig befrugtet lige i marts måned, så vær lige ekstra opmærksom, hvis der er noget hangy-pangy, fordi så er der altså mulighed for en eventuel graviditet, hvis ellers jeg kunne tale. Dit gode råd for marts måned, det er ærkeenglen Raphael formidler healing for krop, sind og ånd. Og det handler altså simpelthen om, at du bliver mere grounded i dine følelser. Hele den her hårde tid, som du har kæmpet med i januar måned, bliver ligesom manifesteret i marts, og lige pludselig begynder du at kunne se, at der er en anden, at der er rent faktisk andet positivt her i livet, og du formår ligesom at få startet noget nyt og noget frisk i værks. Marts, så har vi april måned. April, der har du 8 svær. Igen, så ryger du altså lidt ned i det her hul, i det her lidt depressive tankegang. Når vi har 8 svær, så kan vi ikke rigtig slippe vores frygt for fortiden, og det er svært at komme videre i vores fremtid. Og igen, der handler det om, at vi lader tankerne styre, så du føler dig fanget på hænder, eller bundet på hænder og fødder, det er svært at komme ud af det her mareridt. Så jeg har altså også lyst til at opfordre dig til, at særligt det første kvartal i 2019, skal du i den grad have fokus på dine tanker, fordi de er ikke super konstruktive. Og du kører dig selv enormt hårdt. Og til trods for, universet kommer med positive beskeder til dig, så er det ligesom om, at det går ind af det ene øre ud af det andet. Der er ligesom ikke rigtig noget ved det. Og så kommer vi igen til det gode råd. Valg, træf de bedste valg. Så igen det her med, træf et valg. Træf et valg om, at nu skal du altså videre. Nu skal der ske noget konstruktivt. Nu skal du ligesom have plantet det her nye håb inde i dig, for du trænger i den grad til at spire som en blomst. Du har brug for at være i en positiv udvikling. Du har brug for det her partnerskab. Og du har brug for noget vitalitet og noget sparring fra andre mennesker af, men det starter altså med dig selv først, og du er nødt til at tage beslutningen om, at det her det skal ske. April, så har vi maj måned. Maj måned, der har du stavenes dronning, og stavenes dronning, hun er altså mindset. Hun er fuldstændig ligeglad med, hvilke problemer, der kommer hendes vej, fordi hun tager tyrene ved hornene og gør noget ved det. Så endelig går du fra at være handlingslammet til rent faktisk at bevæge dig fremad, når du kommer til maj måned 2019. Du tager simpelthen spaden i anden hånd og begynder at grave, og det kan godt være, at du falder de første 10 gange, men du rejser dig op, og så fortsætter du, fordi det er du bare målsat på, der skal ske en forandring, og du har brug for den her forandring, og tro mig, den er positiv for dig. Og der er endda en kat, der tilbeder dig, så der er altså nogen, der lægger mærke til det her, den her indsats, som du i den grad sætter ind i dit liv. Det gode råd, det er guldsmeden. Lev livet fuldt ud. Så igen det her med at leve dit liv fuldt ud og åbne øjnene for alt det positive, der sker for dig. Juni måned, der har du The Hierophant. Og The Hierophant handler om at gå i tænkeboks. Det handler om at mærke efter, hvad er det egentlig, jeg føler? Og hvordan har jeg det? Og hvis jeg ikke har det godt, Hvad kan jeg gøre anderledes, for jeg får det bedre? Og hvis jeg har det godt, hvordan forbliver jeg så i den her tilstand? Men det handler om først og fremmest at mærke efter. Så husk at mærke efter, hvordan du har det. Husk at tage en pause. Husk at pleje dig selv i hele den her proces. Og det passer jo så godt, det gode råd, fordi du har fået ferie. Tag dig tid til afslapning og eventyr. Så kast dig ud i en ferie. Få slappet af, smid benene op og
nyd livet lidt, når du kommer til maj måned. Juni måned, så begynder det sjove at ske, fordi du har stjernen. Stjernen hjælper dig med at komme i harmoni igen. Når vi har stjernen, så må vi jo også ønske, hvad du ønsker, skal du få. Så hvad er det, du ønsker dig? Gør dig klar, hvad det er, du ønsker dig, fordi du vil få det i juni måned. Stjernen, hun hjælper dig altså med at få forbindelse til dine følelser igen. Og vi har fisken hernede, som katten den har øje på. Og fisken kommer altså med glæde, harmoni og lykke. Den kommer i øvrigt også med leg. Så du begynder altså at glæde dig lidt mere. Du begynder at blive legesyg igen, og du begynder i den grad at finde den indre lykke. Og læg lige mærke til, at hun har en hvid kjole på. Hvid symboliserer en ny begyndelse. Så i juni måned, der begynder tingene altså i den grad at ændre sig for dig. Det gode råd, det er de 7 dødssynder, menneskehedens destruktive karaktertræk. Det lyder værre, end det er, men det handler altså, du kan næsten se, hvis vi har alle de negative tanker herover, så står du i centrum. Og nærmest føjer de her negative tanker væk, fordi nu skal den her depressionslignende tilstand, den skal ud af verden. Og det er kampen mod dig selv og de her tanker, som du har. Men universet hjælper dig altså til den her healing. Så har vi... August. August måned. Og det er 4 mønter. Jeg roder altså lidt rundt i de her måneder, det beklager jeg. 4 mønter. Og 4 mønter handler om at være lidt reserveret. Der skal ske noget nyt, men du er ikke helt klar på det her nye, fordi det er da noget mærkeligt noget. Kan du nu stole på det her nye? Du har håbet. Du har troen. Du har ønsket om, at det skal være noget godt og noget, der virkelig bringer dig fremdrift, men du tror ikke rigtigt på det. Selv katten har brug for noget luftforandring, fordi den trænger i den grad til at komme ud af vinduet, men du får den altså til at holde sig tilbage. Så jeg har altså lyst til at sige til dig, prøv at se, om du ikke kan slikke lidt på nogle af alle de her begrænsninger, du har, og slip håndfæstet og flyve fri, altså fordi du har brug for den her nye forandring, men du er altså lidt med på en lure fra siden af. Det gode råd, det er gode muligheder, banker på, kaster ud i det. Og igen, der har vi den her jordklode, så der er altså en ny forandring på vej, når vi kommer til august måned. Kvinderne her, de holder altså godt øje med den her vej, du kommer altså i den grad til at gå vejen fremad. Du begynder virkelig at åbne for nye muligheder, og det er ligesom om, at når du sår et frø, så blomster den lynhurtigt til noget konstruktivt, noget godt i dit liv, og det giver dig altså modet og håbet tilbage. Så kommer vi til september måned. September måned. Der har du 2 svær. 2 svær handler om at træffe en beslutning, og den her beslutning har du allerede truffet. Svær handler om at skære fra, eller at træffe et svært valg. Men der er ramt pletskud fra OBH, så du har allerede truffet den her beslutning. Men det har ikke været helt nemt for dig, fordi du kan ikke se tingene klart. Du kan ligesom ikke rigtig, du har ikke helt forbindelse til dig selv endnu, og du er sådan lidt på sidestykket. Kraven forsøger at kommunikere med dig, men det er ligesom om, du hører det heller ikke rigtigt. Det, der er enormt positivt, det er, at hun... Vi har de grønne farver på væggen, og grøn det er altså farvet på håbet, så der er i den grad håb forud. Det gode råd for september måned, det er taknemmelighed. Vær taknemmelig for alt, hvad du har. Så igen det her med, vid at du bærer lyset og lykken inde i dit hjerte, og du står til ansvar for, hvad du tænker og mener og synes om dig selv og om resten af verden. Så det, du tænker, det manifesterer sig i den grad. Og ved, at du er et fantastisk menneske.
Og du stråler som en sol. Vis verden, hvor meget du stråler. Så kommer vi til september. Det bliver så oktober måned. Sværnes knægt, eller sværnes konge, han skærer igennem. Han kæmper for det, han tror på. Han er enormt dygtig til at formidle det, som han tænker og det, han føler. Han ser tingene klart, og han kommer altså i den grad med en ny begyndelse til dig. Så du bliver i den grad handlingsorienteret, når du kommer til oktober måned. Der er nye begyndelser på vej til dig. Bøger handler altså om, at for nogen vil det simpelthen handle om, at du starter på studie, eller du begynder at læse igen. Det kan være, at du skal på et kursus, men der er i hvert fald udvikling til dig på den fløj. Det gode råd, det er viden. Søg viden, hvilket i øvrigt også passer i forhold til det her med bøgerne. Så du skal altså i gang. Måske du skal på skolebænken, måske du skal undersøge nogle ting rent juridisk, men der er i hvert fald noget papirarbejde, der skal gennemlæses. Så kommer vi til november måned. November, der har du judgment. Judgment, det handler om, at der skal ske retfærdighed, og nu begynder tingene altså at lette for dig. Nu kan du endelig danse den her formodende lykkedans, fordi tingene begynder altså bare at køre for dig. Du har ligesom fundet vejen frem, og du har ligesom fundet ud af, hvordan tingene fungerer for dig i dit liv. Så det, du har slås med i 2019, det fandt dig i den grad på plads, når du kommer til november måned, og det bliver altså bare en fantastisk rejse. Og der bliver enormt meget musik og glæde, når du kommer til november måned. Det gode råd, det er oplysning. Søg åndelig vækst. Så for nogen handler det altså virkelig også om at være i kontakt med sig selv. Være i kontakt med det spirituelle. Vi har det tredje øje, som lyser op. Så der er virkelig også forbindelse til dig og univers, når du kommer til november måned. Så slutter vi december måned. December måned, der får du fem stave handler altså om en konflikt. Der er ugler i mosen, og der er altså miskommunikation. Så vær opmærksom på, hvordan du begår dig rent mundtligt, når du er sammen med andre mennesker, fordi det kan godt virke stødende på den måde, som du formidler dine budskaber på. Det gode råd, det er, lær at give slip. Og det handler simpelthen om at lade det ligge. Altså, spørg dig selv, er det her værd at tage en diskussion for, eller skal jeg bare lade den ligge? Ikke for i selskabet, men for at føje dig selv. Den krystal, jeg har trukket til dig, der har du fået tigerøje. Selvsikkerhed gennem troen på Gud. Tro på dig selv ved at stole på, at Gud arbejder gennem dig. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk 2019. Godt nytår. Hej!